Og hvad kan jeg? Der er sådan noget, kom der. Pause. Hvis han Douglas, du gerne vise os en ting i dag. Jeg vil gerne vise os først. Jeg er en tysker. Wow. Er det så din have, det her? Ja, min have. Okay. Hvad vil du vise os allerførst i din have? Hvis vi ikke går med på græsset, skal jeg vise, hvordan man ruller en joint. Jeg siger, vise os en joint. Kom så. Okay, først skal jeg klare, hvis jeg noget her, ikke hva'? Men. Og så får man, men ved hvad, det er lige meget. Jeg er snydt lidt. Hvad er jeg? Okay, Har du fint. noget i? Vis hvordan man åbner en øl med øjenbrynene. Ja, det er lige det, jeg vil. Altså, se, nu skal jeg lige finde. Der var den. Altså, se, så tager du... Nej, det må man jo ikke. Har I set min kat Snibbold der? Ja. Så når du fik den åbnet med øjenbrynene, så smager den er faktisk en rigtig delikat øl, når du smager den. Ja. Bacon. Nu er der altså ikke falde. Okay. Nej, bacon! Åh nej! Kom stærkt! Kom! Hey! Ja! Prøv bare. Prøv lige. Ah, fuck, jeg lavede fuck. Her så en Douglas have på denne gang. Farvel. Ja, den mystiske silde bananmand, og jeg vil trylle denne her 55 øre om til en banan. Aha, kan man kan sætte en banan. Silde banan klarer det hele. Mand, så er det hele været op i min Nej, nu ved jeg, hvad de synger. Hey, Dennis. Dette er silde banan. Dette er en meget kraftfuld sæbe, og man skal have handsker på under hele forløbet. Som I kan se, bliver den her 25 øre om til en banan. Så. Okay. Lidt videre. Jeg kan virkelig ikke mere i dag. Jeg kan snart ikke. Jamen. Ej. Kom. Det er mig igen. Den mystiske silde bananmand. Jeg kan trylle en 55 øre om til noget banan. Godt.